Ladies and gentlemen, tak for sidst, og tak for modtagelsen på første video i vores nye Planet Zoo-serie, hvor vi har lavet Svanelunden, som jo faktisk er et historisk sted i Hjørring. Vi har simpelthen lavet en indhegning, hvor at, vores første dyr, det er Knop-svanen. Og det var hygge. Jeg har faktisk fået virkelig god feedback på YouTube af jer. Der er mange, der sådan skriver, at det er en af de pæneste indhegninger, jeg har lavet. Og at I vil ønske, at jeg brugte lige så lang tid på alle indhegningerne. Fordi at det altså var en af de bedre. Her hvor svanerne, de har trukket sig lidt i ly, og dermed så er det altså ikke verdens fedeste viewing experience. Men alligevel så kaster de lidt mønt heri, som I kan se. Og fodermesteren er også lige inde og gok lidt lækkerier ud til dem her. Ja, jeg er altså også godt tilfreds med den her. Vandfaldet, det kan jeg ikke tage æren for. Det var et blueprint, som vi har sat ind. Og så har vi ellers dekoreret resten af indhegningen. Jeg synes, den her blomsterbue, den er meget cool, vi har fået lavet. Og søen og det hele. Det ser sgu godt ud. Jeg kan godt lide det. Jeg er meget, meget tilfreds med vores første indhegning. Jeg fandt ud af, at hvis man går ind under knopsvanen, så er der jo faktisk en del berigelse mellem dyrearter. Der kan gå dådyr, kronhjort, vildsvin og vicent inden hos dem. Hvilket er ret crazy. Jeg er også lidt, hvad er en vicent, indtil jeg så det latinske navn? Bison bonasus. Det er simpelthen den europæiske bison. Et kæmpestort hovdyr. Ikke noget, vi har herhjemme, men vi har det faktisk i meget nærtliggende lande herhjemme. Så jeg overvejede lidt, om man skulle have gang i den. Men samtidig synes jeg, at indhegningen var lidt for lille til, at man måske kunne kaste sig ud i den. Plus det er en hyggelig svaneindhegning, som vi altså har hegnet ind med hække. Og jeg er ret sikker på, at vicenten, den kræver lidt mere end en hæk for at holde den inde. Ja, tredje grads sikring skal den her, så der skal man altså have noget ordentligt hegn, før at man rent faktisk kan holde sådan en europæisk bison indendørs. Men tak fordi du har klikket på videoen, det sætter jeg virkelig pris på. Den har bare travlt, den der. Jeg håber, at du vil like den her video. Jeg var jo lige ude at se statsene på den sidste video. Det er en af mine bedste videoer. Hvis ikke den bedste... Jeg tror måske, der er én Fortnite-video, der er præsteret bedre, men ellers så ud af de sidste 10 videoer, der var den sidste Planet Zoo-video den bedste. Altså langt over 1000 likes og langt over 20.000 afspillinger, mener også, den er på nu. Altså det er gået helt fantastisk med den. Så det sætter jeg pris på. Så like den her video, og så kører vi ellers bare derudad. Nå, det kan også være, at vi lige skal showcase vores fantastiske staff-only sted her. Så alle lige er catchet up. Vi har egentlig ikke så meget staff endnu. Vi har bare lidt højst nødvendige staff. Men vi har i hvert fald plads til dem. Men vi skal have arbejdet lidt. Vi skal udvide lidt, men vi har egentlig ikke alverden af penge. Vi har kun 22.000. Man starter med 40.000. Og jeg tror, da vi var færdige med at lave... jeg tror faktisk, vi brugte halvdelen af budgettet på staff-byen her. Det var 20.000. Og så brugte vi kun sådan 3-4.000 på indhegningen, hvilket var helt absurd, at den kostede så lidt. Og jeg tror, vi var helt nede på sådan 13.000 på et tidspunkt. Nu er vi kommet op på 22.000, og det er vi. Simpelthen fordi, at økonomien, den bare går rigtig godt med de svaner her. Den går rigtig godt. Vi ligger altså i plus. Der er grønne tal på kontoen, og alt er godt. Mit håb er, at de på et tidspunkt yngler. Det er en voksen svane på 5,5 og en voksen svane på 5,5. Jeg tror ikke, de bliver sådan mega gamle, faktisk. Men det kunne være så fedt, hvis vi fik unger på dem. Altså, det er jo drømmen, og det vil også være rigtig godt for publikum. De bliver kønsmodne, når de er 3. Og lad os prøve at se, hvad er den ældste, der nogensinde har levet. Og det er alligevel 40 år. Ældste i live lige nu er 38. Okay, så de kan alligevel nok blive... Altså, i hvert fald op i 20'erne, må vi vel håbe på. Så der skulle være nogle år tilbage i dem. Og så skal de bare have nogle ællinger. En grim melding, der bliver sendt svan, og så spiller det. Men jeg har overvejet lidt, hvad skal mit næste dyr være? Og jeg har været lidt i tvivl, det må jeg skulle sige. Jeg ved ikke helt, hvad det skal være. Der er jeg lidt i syv sind med lige at finde ud af, ja, hvad er det lige præcis, det skal være? Jeg tænker faktisk, nu når at vi brancher lidt ud den her vej, så kunne man egentlig godt have en donationsspand mere herover, fordi at meningen er jo, at folk de skal trække den her vej i zonen. Lige nu gør de det ikke, fordi der er ikke rigtig andet at se end lige her ved indgangen, og så det her viewing gallery. Men det er meningen, vi skal have sådan fragtet folk herhen af. Og de kan jo se enderne, eller svanerne, hele vejen hen her. Især hvis de begynder at få børn, og der kommer til at vandre endnu flere rundt. Hvad var det? Man kunne selvfølgelig også bare selv smide nogle flere dyr der ind, så der skete lidt mere.
fordi at vildsvinet, tror jeg, ikke kræver... Altså, det er jo også et dyr, som svanen, den opnår berigelse af at være sammen med. Men den kræver også tredje grad, ja. Og jeg kan godt lide hækken. Jeg tror, det er første gang, jeg har lavet en hækkeindhegning. Og det synes jeg er det, der er det hyggelige ved svaneindhegning. At det bare er en hæk, og det ikke er sådan kæmpestor stålgitter. Men det er bare lidt hyggeligt, fordi det er svaner. Så jeg tror faktisk ikke, jeg smider nogen af dem sammen. Man kunne overveje at lave en indhegning, hvor der både gik dådyr, kronhjorte, vicenter og vildsvin. Og vildsvin, vicenter og svanen er jo alle sammen nye DLC-dyr, som vi ikke har prøvet endnu. Nu har vi så prøvet svanen, men vicenten er altså også ny. Europæisk bison. Kæmpe møgskur af dyr. Hanneren kan veje næsten et ton. Sat mig også et dyr, hva'? Men noget, jeg har hentet, som jeg synes er meget cool. Jeg kan ikke engang sikker på, at jeg kan huske, hvad den hed. Jeg kan prøve at vise jer det her et eller andet sted. Bum. Hvis vi lige går ind på Steam-værkstedet. Der fandt jeg seriøst den fedeste blueprint. Og jeg ved godt, det er lidt forskelligt, hvad folk de sådan synes om blueprints. Nogle synes, det er det fedeste i hele verden. Andre synes, det er sådan lidt, jeg vil hellere, at du laver alt fra bunden. Men jeg er bare ikke så god, som alle mulige andre folk er. Og jeg fandt den her Fantasy Stone Gate, og den synes jeg altså... Der var altså Steve Padwater, da jeg så den. Og der kan man sige, det er jo ikke en indhegning. Det er bare sådan en... Den koster 30.000. Det er bare sådan en gimmick-ting. Det er sådan en gimmick-ting, men man går jo igennem den. Det er jo egentlig bare sådan nogle stepping stones, man går igennem. Sådan en Fantasy Arcway. Og så kan man gå igennem den. Jeg kan nok se, at de har lavet det som en indhegning, men det er det ikke. Jeg tænker, det er bare sådan en, der står her. Og så er det bare et mega fedt område at gå igennem. Altså, man kunne bare smide den ind over stien her på en eller anden måde. Sådan her. Og så går man ligesom igennem den her arcway ind til den næste indhegning. Det kunne være aber eller et eller andet, der måske sådan havde sådan lidt noget ruin-tema. Er det ikke rigtigt? Noget andet, jeg fandt, jeg også synes, der var rigtig flot. Som jeg heller ikke har råd til. Igen, svanen er heller ikke det mest attraktive dyr. Det er jo ikke en tiger eller sådan noget. Så det er sådan lidt, det er ikke sådan noget, vi tjener mega meget på. Men noget andet, jeg fandt, som jeg synes var virkelig cool, det er den her, som vi heller ikke har råd til. Og den kan jeg faktisk ikke engang trykke på. Så det er super fedt, så den kan vi ikke se nu. Men det er en barn, altså en... den har jeg sgu da råd til. Hvorfor kan jeg ikke... det er fordi, jeg mangler... Med udvidelserne kommer der jo ny research... prøv at se, jeg har guld i alting, men fordi det er udvidelser, så er der jo kommet nye ting at research. Så jeg har faktisk flere ting, jeg ikke har udforsket fuldt, og Oceanien er en af de nyeste, og der er tusmørkeverden. Oceanien her skal vi i hvert fald have sat vores mekanikere i gang med at udforske. Det gør, at man får mange flere sådan udsmykkelsesting og genstande, og grunden til, at jeg ikke kan vælge den her barn, det er, fordi den har simpelthen brugt nogle af... udsmykningstingene fra de nyeste udvidelser. Så den kan vi faktisk ikke tage nu. Og Arkwain, den har vi sådan set ikke... Den har vi ikke engang råd til. Så hvad var den hed? Var det ikke en Arkway? En Arkstone? Epic? Hvad var den hed? Nej, hvordan kan jeg glemme det allerede? Fantasy Stone Gate, det var det nede. Ja, det koster 30, så den har vi ikke råd til. Men den har vi rent faktisk... researchet, men det er også voldsomt at give 30k for... Altså noget, som ikke engang er en indhegning. Det her, det er jo ikke engang en indhegning. Det er bare lir. Nå, men vi skal have folk sådan lidt herhen. De er allerede så småt begyndt at trække lidt herhen. Der er en donation bin herover også. Det er vi er glade ved. Men vi skal have valgt det næste dyr. Og nu tjener vi netop ikke rigtig nogen penge på de dyr herinde. Altså man kunne vælge, hvis man var lidt fræk. Og måske lede efter en hund mere til ham. Med god stats, man måske kunne smide ind til ham. Men der er ikke nogen. Der er kun det, man køber for penge. Og de er altid ret skrællede. Altså, de har DNA-fejl på DNA-fejl. Altså, hvis jeg skal tjene penge... Min sidste suge, det gik fantastisk med at avle på Simba. Altså, det er bare noget, der altid er salg i. Og I ved godt, hvorfor. Det er pissefedt. Her er der en hund. Hun går så 2.000 blade næsten, fordi hun bare har vanvittigt flot stats. Hun er så ved at dø til gengæld. Hun er gammel. Her har vi en ung han med grønne stats. Ikke engang sygt gode stats, men bare sådan... Her har vi en hund med triple 100 stats, koster 7.500. Der er altid gang i løver. Det er fedt. Men fordi vi gik så hårdt ind på løver sidste gang, så er det helt sikkert ikke det, vi skal gøre den her gang. Bengalsk tiger plejer altså også at være noget, der giver god pris, hvis man kan ramme rigtigt.
Her har vi en han med god stats. 5.000. Bum. Hvad er de billigste, hvis man skal have nogen, der er guldpolettet her? Ikke vanvittige stats. Bum. 1.500. Altså, det er noget, man kan tjene blade på. Jeg har så 63.000 blade. Jeg har masser af blade, fordi at jeg har solgt alle dyrene fra min sidste sus. Det er lige før, man burde nulstille ens blade, når man startede en ny, bare fordi det er sjovt. Så er der den sibiriske tiger. Lidt anderledes. Jeg ved faktisk ikke sådan super meget, hvad forskellen er. Tiger, den bengalske tiger. Det er vel mere asiatisk. Og så er der den sibiriske tiger. Ja, den er også meget sej. Panthera tigris altaica hedder den. Og hvad hedder den anden? Den hedder Panthera tigris tigris. Ligesom vi hedder homo sapiens, ikke? Dobbelt homo på os. Så det kan vi jo lige tænke lidt over. Det er altså også fedt. Og ellers så er der jo også et virkelig fedt dyr. Jaguaren. Det er som om, det er de store rovdyr, der virkelig... Men vi kender det jo godt selv. Altså, hvis I skulle starte en sus, så ved jeg også mange af jer, I er nogle hunde efter at få lov til at slikke lidt rovdyr i jer. De er bare fede. Men pandaen, det er jo en jaguar uden pletter, ikke? Så det er jo også bare jaguar. Men det er altså også virkelig... Ja, der er den. Virkelig et fedt dyr. Og det er ikke sikkert, der er lige så mange penge i det, eller hvad? Lad os prøve at se, om vi kan finde nogle af de billige. Jo, det er der sgu alligevel. Hvis vi prøver at se de aller mest billige pandaer. Der er en gul på lidt 700. 800. Der er ikke noget, der er grøn. Den er grøn i det hele. Den billigste, der er lige nu, det er 800 blade, som også er en okay fortjeneste. Så jeg tænker, det er sådan noget, vi er ude i. Noget rovdyr af en slags. Men lad os lige prøve at holde øje med vores svaner. Nu har jeg jo ikke lige... Jeg har ikke ignoreret, men jeg har ikke lagt mærke til, om der er kommet nogle notifikationer på dem her. De brokker så lidt over kvaliteten af måltidet. Vi skulle faktisk gerne være i fuld gang med at researche alt, vi overhovedet ved om knopsvaner her. Bum. Og vi har nu altså fuldført alt forskning omkring dem. Det vil altså sige, at vi skulle gerne have både bedre mad. Lad os lige prøve at se, om vi kan lave det om. Mad. Vi tager tredje grad, så det er lidt dyrere at fodre. Til gengæld bliver de rigtig glade. Og så vil vi gerne lige have lov til at se alle forskningstingene. Hvad har vi forsket her? Legetøj og foderforbedring har vi fået masser af. Så hvis vi skriver knop svane, så kan vi måske lige tilføje nogle sjove nye dele. Vi tager legetøj. Er der noget sjovt, vi sådan lige kan smide ind, vi ikke allerede havde? Jeg tror, vi havde det meste af de her ting researchet. Vandstråle klippe. Sådan en kan vi da godt lige smide. Kunne egentlig være griner nok at sætte den her. Blokeret, så den skal være på jorden, eller hvad er det, du siger til mig? Okay, hvad hvis vi bare sådan sætter den her, hvor publikum lige sådan kan se, de interagerer med den. Bum. Det er da meget sjovt. Hold da ferie. Okay, den er the floating vandklippe. Tænker vi lige må få dig ned, så du lige kan slappe lidt af, okay? Bum. Lækkerier. Nå. Men det kunne være, at der måske var noget ved foderforbedringer, eller hvad? Nej. Jeg tror, vi har det meste af det der sjovt. Der er også en vandpool her, men vi har allerede sådan et lækkert bassin her. Som de faktisk flittigt bruger. Det er sjovt, der regner. De har en sø. Og de går i bassin. Hold da. Gik den lige et hjertestop der, eller hvad? Okay. Så er det? What? That's crazy. Okay, så vi skal have valgt vores næste dyr. Det kunne være sjovt, hvis vi fik et dyr med noget gang i. Noget der... Malajbjørn. Det er så meget sejt. Malajbjørn. Men jeg synes, vi skal tage et valg nu. En karakkel, dem tror jeg aldrig, jeg har haft, har jeg det? De er så også meget seje. Det er lidt et mindre... hvad fanden? Det er hvordan er du ved at nedkomme med afkomme og udkomme med album? Jeg har slet ikke set, du er blevet bedækket. Hvor hurtigt gik det lige? Nå, jamen så lykkedes det da i hvert fald. Er hun gået i vandet for at skide dem ud? Afkomme nært forestående. Jamen så skete det. Så kan vi lige sidde og summe over det næste dyr. Så skete det sgu. Og det er begge to... Jeg mener, de begge to er guldpoletter. Det er hun i hvert fald. Jeg kan ikke huske, om han er sådan lidt mere skrællet med statsene, men hun er grøn i alt.
Så vi håber jo på, at vi kan få nogle ællinger. Som ikke er rene grimme ællinger, men rent faktisk nogle svaner, man gider at glo på. Kom så. Skid nu. Skid nu. Vi vil se det dyre. Eller de. Det må jo være de. Hvor meget afkom får sådan en knopsvane per omgang. Nu er hun travlt. Nu er hun travlt. Man ved bare, det er, fordi hun skal overskide nogle børn ud nu. Hvor er han henne? Deltager han slet ikke i fødselen? Kæft en nederen far, der bare sådan, det gider jeg ikke. Det må du selv lige rode med. Det gider jeg faktisk ikke. Han svømmer sin vej herover. Okay, så travlt har hun da vist heller ikke med at skide de der ællinger ud. Nu hun lige ved at æde lidt. Det gør det en del af fødselsforberedelsen. Lad os lige spole tiden lidt. Der står nært forestående. Deres drægtighedsperiode må være sådan 2 dage, fordi jeg synes da ikke, jeg så, hun var gravid overhovedet. Og her har vi de grimme ællinger. Grå små sataner her. Kvaliteten af sidste måltid er simpelthen 56%. De har da ikke spist noget nu. Ej, det kan være, de har spist af hendes livmor. Så hvad har vi her? Der er ikke en af dem, der har proletter. Jo, der var en der. Grønne stats. Jeg kan lide det. Alastair. Hold kæft, hun får mange. Oh my god. Hun har fået 5. Ej, okay. Fertilitet 1%. Oh my god, noget skrald, mand. Hold da kæft. Fertilitet 1% igen. Hvorfor er de så infertile? Så hun har 100% fertilitet, hvilket er helt nuts, hvad har han? Han har sgu da også 100% fertilitet. Jeg har en han, der har 100% fertilitet. Jeg har en hund, der har 100% fertilitet. Hvad har de givet videre til børnene? Ingen fertilitet. Hvad fanden sker der? Til gengæld så ved vi, at publikum elsker det her. Hold kæft, de elsker det. De skal bare bede om det. Hvis der er noget, de elsker, så er det altså dyreunger. Det er bare noget af det sødeste i hele verden. Okay. Skulle man rulle en jaguar? Jeg har lyst til at køre jaguaren. Okay. Jeg har besluttet mig. Jeg har 100% besluttet mig. Og vi ruller med jaguaren. Det gør vi altså. Vi ruller med The Jaguar. Det synes jeg giver mening. Jeg kan godt lide jaguaren. Synes, det er et fedt dyr. Og jeg er lige ved at lave lidt en udboling. Udposting. Udpenetrering. I ved, hvad jeg mener. Sådan en her. Sådan en lille vandhul. Og I tænker sikkert, hvad sker der? Skal jaguaren bo dernede i? På en måde. Ja, på en måde. Habitatets grad af renlighed. Jeg synes, der er vandrensningsanlæg. Vandet plejer at blive renset automatisk, når det er tæt på indgangen. No. Jamen, så for sådan. Så skal vi det have... Jeg har lavet sådan et water treatment. Ved I, hvad jeg faktisk havde tænkt, der også kunne være ret nice? Hvis man lavede sådan et water treatment skjul. Død mit armlæns lige på den stol her. Prøv at se her. Der er sådan nogen, der er rigtig sådan seje til at... Der er både transformator og vandrensningsanlæg her for eksempel. Det synes jeg er en fed måde sådan at gemme det på og gøre det lidt pænere. Der er mange måder sådan at, der er også sådan et her, et moderne hus, man kan gemme det. Men bare lige for, at man ikke har det der grimme noget, der stikker ud. Jeg tror faktisk, jeg ruller med den her. Transformer and water treatment. Så hvis jeg bare skriver water, så burde den vel være her. Det er lidt en dyr måde at skjule det på, men det gør det bare 10 gange pænere. Lad os lige prøve at se her. Jeg gad jo egentlig godt... Altså, kan jeg lave en så tilpas smal personalesti, at den skyder ud her? Nej, så smal kan den altså ikke være. Jeg gad jo bare godt, det var noget, der ikke sådan... Det kan også være, at vi lige skal starte med... Det bare... Jeg skal have placeret det, så folk de ikke ser det og er trætte af det, men jeg skal også have placeret det, så det virker. Hvis jeg placerer det her over bagved, så rammer det jo for eksempel ikke den nye vandting. Hvis jeg placerer det over bag ved svaneindhegningen, så rammer det måske ikke helt jaguarerne. Man kan bare se, hvordan det her, det var den første vand, jeg satte, det er blevet helt rødt. Det her, det er begyndt at blive sådan lidt mindre og blåt, og det her, det er sådan helt blåt. Jeg synes bare, at der plejer at være automatisk vandrensning tæt på indgangen. Jeg tænker sgu bare, at jeg smækker det ned her et sted. Sådan et eller andet, eller det der. Og... Så kunne man jo altså med tiden slet stigen lidt sådan, at
publikum måske ikke kommer så meget derhen af. Jeg ved det ikke helt. Men den er i hvert fald 7 meter bred, mener jeg. Ja, så kunne man jo godt bare gøre sådan, at stien er knækket af den her vej. Og så kunne man bare lave... hvad hedder det? Water... Så kunne man bare lave sådan en... Når der er allerede vandrensningsting her i, eller hvad? Det er simpelthen inkorporeret i bygningen, eller hvad? Kan det passe? Det kan have rimelig meget plads. Og der er også transformator i, faktisk. Jeg tror godt, hele det her halløj her, det kunne sådan holde til at bare blive smadret længere ned i jorden, faktisk. Spørgsmålet er, om vi lige skal bygge det forfra. Fordi det rører jo ikke rigtig jorden med alle stolperne her. Så hvis vi sådan smækker det lige lidt mere ned, så alt passer. Vi skal også lige de her plantekasser lidt mere ned i jorden, synes jeg. Så hvis vi gør sådan der, det ser da meget nydeligt ud. Og så lige vender siden til, fordi så kan publikum sådan set ikke se det. Ikke så godt i hvert fald. Men det passer meget godt i spænd med medarbejderbyen herover. Men det passer bare praktisk bedre, at det ligger herover, for så rammer det bedre. Så skal bare en helt smal medarbejdersti. Vi kan egentlig også godt lave sådan en double whammy her. Hvis vi laver sådan, ja, lige nøjagtigt sådan der, så den bare går på der. Ja. Går ud her. Ja, jeg kan lide det. Vi kan da måske lave det helt gitteragtigt for at gøre det lidt pænere. Og så er vi der. Ik? Like this. Yes. Så skal vi bare have dækket det til. Hvad med, at vi tager nogle af de træer, der allerede, altså som er født i parken. For ligesom at bare holde det lidt inden for den. Og så kan vi tage et eller andet lækkert. Man kunne også, hvis man var helt fræk, så kunne man jo faktisk være lidt fræk her. Og kopiere noget af det arbejde, der allerede er lavet. Kopiere sådan en plantekasse der. Prøv lige at se, det er jo smukheden det her. Det her, det er faktisk rigtig, rigtig lækkert det, jeg har gang i her. Nu begynder det at blive en lille smule lækkert. Jeg kopierer simpelthen den plantekasse der. Sætter den her over os. Det kan virkelig noget, det her. Der er jeg sgu overgået mig selv. Der er altså virkelig bare... Det er altså noget lækkert, noget jeg har gang i der. Der kan jeg sådan set stå ind her også. Det er altså ikke helt dumt, det jeg har gang i der. Det er det altså bare ikke. Det er ikke helt dumt, det der. Og så måske lige nogle store buske... Kan vi sige naturbusk, et eller andet stort buskværk. Det må meget gerne dække meget. Ja, sådan noget der. Sådan noget der. Når busk der sådan ligesom hegner lidt inden, afgrænser lidt, skærmer lidt af. Det kunne jeg godt tænke mig. Mm. Det må faktisk gerne være større endnu. Ja, sådan noget der. De grænser lidt af, så man ligesom kan se, at her der sker der et eller andet nyt. Mm. Det er så fint det der. Ja, måske en lille et eller andet, der står her i hjørnet, nemlig. Så er vi vist ved at være der. Så er vi vist ved at være der. Og bum, så har vi en transformator til strøm og rensningsanlæg til vand, som ikke generer nogen. Det er faktisk nærmest æstetisk pænt at kigge på. Problem solved. Okay, jeg skal måske lige have gjort det her lidt mere. Ja okay, ja okay. Nu skal jeg lige passe på, hvad jeg laver her. Jeg skal have flyttet jer alle sammen den der vej, tak. Så det kommer lidt mere naturligt mellemrum imellem jer. Ja. Ja, godt. Jeg kan lide, hvad jeg ser. Så nu kan vi komme tilbage til det, vi var i gang med. Det var fordi, vi lige fik den der vandadvarsel, og så gik der 6 minutter med det. Men grunden til, at jeg lavede vand, inden jeg fik en advarsel om vand. Jackass. Wow. Ja, det er jeg prøver Jaguar. Det var, at jeg fandt ud af noget ret sejt, som jeg synes, vi skal køre med. Og det er ikke en hel indhegning. Jeg ved, der er delte meninger omkring blueprints. Men det her, det er ikke en komplet indhegning. Det er det ikke. Det er en den, kan man godt sige. Altså, der... Jeg synes virkelig, den er cool, men det er ikke en komplet indhegning. Men det, man kan gøre, det er, at man kan lige gøre sådan her.
bum, så ligger den op af vandet her, hvilket jeg synes er latterligt flot. Så ligger den op af vandet her. Den kunne faktisk godt lige tåle at få lidt mere der. For jeg må ikke rykke terrænet op her, må jeg det? Nej, jeg må ikke rykke terrænet op under. For jeg er faktisk bange for, at vi bliver nok nødt til at gøre det forfra så. Og det skulle være der ordentligt fra start af. Det er altid lige svært at sådan se. Så hvis jeg... Men det er også fordi, at jorden begynder at gå lidt ned af der. Men den rører der. Den går op der. Der rører det hele vist. Jeg tror, det hele rører her. Sådan der. Ja, der er måske lige en lille bit. Nej, det flyver sgu lidt her, eller hvad? Lille bit. Det går nok lidt. Og her kan jeg endda godt få lov til at lave terrænet lidt op, kan ikke det? Ellers så kan man jo. Man kan jo flytte hele lortet. Skulle det godt nok have været, at der er også lidt sten her, der faktisk flyver. Skulle det godt nok alt sammen have været længere nede? Det skal nok måske være så langt ned, at den her næsten går plan med jorden. Er det der, vi er, eller hvad? Men så er det jo bare det, vi siger. Så er det jo bare det, vi gør. Altså, I can do this for days. It doesn't faze me. Okay, så prøv lige en gang til. Den skal være her ved vandet, ja. Og så skal vi have den der ned, så den næsten er plan med vandet. Altså, det er sådan noget der-agtigt. Så vil vi gerne have den lidt ud mod vandet. Men ja, det er også fordi, at jorden går jo lidt ned her kontra herover. Prøv at se, hvor høj jorden er her. Og så går den ned herover. Så det er også derfor, tror jeg. Nu har jeg simpelthen ikke råd til den, eller hvad? Fordi jeg blev med at sætte den og stille den igen. Jo. Men jeg tror godt nok, den skal softsuse mig godt nok langt ned, før det giver mening. Og sætte den. Men det der, det er mit bedste bud. Den rører her. Ja tak. Den rører her. Ja tak. Og så er der sådan ligesom lidt vand ud for. Anlæg. Bro. Okay, nu har jeg en idé her. For jeg synes, nu synes jeg, at der blev lidt for meget luft mellem vandet og the den. Hvad nu hvis, at vi skriver bridge eller en ødelagt bro? Eller så ødelægger vi den bare. Sådan et eller andet. Bare sådan en der. That's all I need, faktisk. Bridge. Det er bare en bridge. Det er ikke noget særligt. Det er bare en bridge. Hvad så inden han har valgt at kalde den? Nu abonnerer jeg på den her, men jeg kan ikke se den. Så han har kaldt den et eller andet endgame. Hvilket er super forvirrende, når folk de gør det. Den der rope bridge vil også du. Bare give mig en rope bridge. Jeg skriver rope. Intet virker. Det er fordi, jeg er under anlæg. Det giver mening. Jeg går ved med den der bridge, den også var her. Yes, den var der. Okay, den var der faktisk ikke, men rope bridge var der. Prøv at se, det her, det skal vi lige bruge. Det er lækkert. Fordi så skal vi lige have... Den kan faktisk gå over vandet endda. Og så kan de gå over vandet, eller de kan svømme under, eller hvad de nu lige har lyst til, de der tigers. Men det er fordi, jeg synes, der var lidt bart her nu. Her, der synes jeg, der er meget bart. Altså, man kan også godt bare sætte den sådan, at den bare ender ud i vandet, den der. Den behøver ikke gå hele vejen over, måske. Nej, jeg ved det ikke, sådan der. Er ikke meget fedt? Jeg synes sgu, det er meget sejt. Det er i hvert fald et godt udgangspunkt for en jaguar-indhegning. Og de skal simpelthen have klatresikring af 3. grad, 3 meter. Ja, de er altså ikke nemme at holde inden. Okay, jeg overvejer envejsglas, fordi det er bare fedt. Det er kun modstandsdygtighed 2, så det kan vi ikke. Så skulle man... Elektrisk hegn. Kan vi rulle noget elektrisk hegn? Så må folk da i hvert fald føle sig rimelig sikre, hvis vi ruller elektrisk hegn. Men det kunne man godt. Hvis den startede sådan... Altså, vi kan sådan set køre hegnet ind i ruinen. Kan jeg så godt bare lade være med at lave indhegning resten af vejen rundt? De kan vel ikke hoppe op her, kan de det? Er det ikke alt for stejlt? Eller hvad? Eller hvad hvis de kan klatre op ad træerne? Det kan de vel godt. Så kan de jo hoppe ud over indhegning. Jeg tror, jeg skal lave en indhegning, faktisk. Jeg skal have lavet en indhegning rundt om. Så hvis den måske begynder her. Og så skal vi bare have nogle lange fag.
rundt her. Og så vil jeg lige håbe, at de ikke kravler op i træerne også. Det vil være virkelig irriterende. Vi giver dem god plads rundt om her, bare så de ikke hopper ud af den der forpola der indhegning. Så er det vist også mere end rigeligt det her, er det ikke det? Og jo, for pokker. Det er en kæmpe indhegning det her. Men det er også det, jeg er lidt træt af. Altså de... Kan de rent faktisk komme op og gå her på toppen? Det ville jo være nuts, hvis de kunne. Det er godt nok også en ambitiøs indhegning, jeg har gang i her. Så hvis man lige sådan... Jeg gad godt, at publikum kunne komme lidt tættere på. Kunne man lave det lidt buet i den der vej? Nej. Så tænker jeg, så laver vi indhegningen helt ud til stien her. Så man kan komme helt tæt på og se de små kattedyr. Jeg ved ikke, om det vil fungere. Nu prøver vi. Bum. Og jeg synes faktisk ikke, det har dræbt magien. Så skal vi have redigeret barrieren. Og så skal vi have lavet den højere. Det ved jeg ikke lige. Hallo? Det synes jeg ikke lige, jeg fik lov til. 3 meter var det ikke det, der stod. Det gør det selvfølgelig lidt mere Jurassic Park-agtigt. Lave 3 meter højt elhegn. Men det kan ikke klatres på, fordi det jo selvfølgelig har strøm. Og det har strøm. Vi har en transformator lige her, der gerne skulle kunne nå det. Ikke? Det kan vi ikke engang se. Hvordan er det, man slår det på? Strøm. Jo. Den skal vel bare være forbundet med et eller andet del af hegnet, så er der vel strøm hele vejen igennem hegnet, ikke? Okay, cool, cool, cool. Jeg tænker faktisk også, at dyrepasser indgangen kunne faktisk også med fordel, synes jeg. Simpelthen... lad os lave sådan en stålindgang. Men den synes jeg jo lige så godt kunne være herover. Er ikke rigtigt? Så det kommer fra Staff Village'en her, og så går man bare derind. Og så er man allerede ved jaguarindhegningen. Det er da meget sejt. Den er lidt vild, den der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige synes, den skulle være der, men det synes jeg bare. Der er altså også virkelig noget fedt design herovre. Skulle vi lige lave det her lidt kortere, bare for lige at nyde? Lidt mere, hvad? Ej, det gør det også lidt mere vildt, netop når der er det der lidt lange græs, i hvert fald nogle af stederne. Fliserne må godt være groet sådan lidt til, må de ikke det? Så det er ikke bare meget sejt ud. Okay, det er i hvert fald noget af det. Det er noget af det her. Det er rigtigt, det er jo sådan set. Det her, det er jo så... det ville også være så cool, hvis man kunne se det her. Her kan de jo gå ind og chill. Ja, men det er 100%, vi skal have noget viewing area herinde. Her, der synes jeg også netop, at vi skal have penslet græsset kort. Herinde, der synes jeg godt, man må kunne se lidt mere. I hvert fald sådan lidt mere. Okay. Så går de herinde og lægger sig. Ja, og der er det jo lavet sådan, at... Ja, det er sgu ikke sikkert, at de kan kravle det her. Nu kan det blive helt i tvivl. Men det kan de godt, kan de ikke det? Skal vi prøve at tage en kæmpe risiko, hvis jeg bare gør sådan her? Ja, men det går så galt der. Jeg synes, det er den samme historie igen og igen. Mig, der prøver at lave en indhegning, hvor jeg sådan tænker, der bliver de indenfor. Og det er same shit every time, man. De bryder altid ud, de møgdyr. Det gør de altså bare. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør de. Fordi så her, der kan man jo lave, hvis man vil. Så kan man lave, hvad det hedder. Det hedder bortgemt. Så gemmer man bare indhegningen her. Fordi at det behøver ikke være en rigtig indhegning, fordi de kan alligevel ikke komme ud bag den. Men vi skal faktisk lige have den lavet lidt bedre, fordi hvis man skal gå hen bagved her og kigge ind i The Den, så skal den faktisk være ret præcis, ikke? Hvis man skal kunne kigge ind til dem, så skal vi faktisk næsten have den placeret her i væggen et eller andet sted.
Fordi man må heller ikke gøre sådan, at menneskerne, de lige pludselig er inde ved dem. Det duer jo heller ikke. Men så gør jeg bare sådan her. Ja. Og så er det faktisk være så fræk at sige, jeg tror, den er der. Jeg tror simpelthen, den er der. Jeg føler bare ikke helt tryg i det, fordi at de kan sgu da godt klatre i træer. Jaguar, kan de ikke det? De kan da sagtens bare klatre op i et træ, kan de ikke det? Jeg synes, vi skal afprøve det. Jeg synes simpelthen, vi skal afprøve det. Jeg synes, vi skal afprøve det. Jeg skal bare bede om det bedste, der er på markedet. Og de må ikke være for gamle. Er det det dyreste, jeg har at byde på her? Åh, der er en fuld grøn. Den tager vi. Det var en han. Den hund her. Altså, den bedste hund er jo ikke engang god. Den bedste hund er jo ikke engang god. Hvad er det for nogle dyr, de har her? Det er der ikke nogen, der er værd at købe. Den bedste hund er en sølvhund. Ja. Nå, men nu har vi dem. Lad os prøve at se, om vi kan slippe dem fri. Så må vi se, hvad der sker. Jeg er ret sikker på, at jaguar, de er pænt gode til at klatre. Så det bliver spændende. Wow, der var sgu da lavet vandfald. Måske det skulle have været i vand, faktisk. Det der vand, det løber ingen steder hen. Åh, gud. Jeg bliver nødt til lige at prøve at se, om jeg kan redde den på en eller anden måde. Ved at lave noget vand et eller andet sted her. Er det ikke rigtigt? Og så kan vi altid lige... Åh! Hej med jer! Lige 2 sekunder, jeg er lige ved at fikse ting. I skal ikke... Nu skal I være søde. I skal ikke smadre ting. Please ikke smadre ting. Jeg er lige ved at gøre sådan, det her ser lidt mere naturligt ud. Beklager. Beklager jeres grand opening. Er I okay? Hvor er I henne? I hygger. Got it. Hvem er du? Det er hunden. Hvad så? Hvor er du flot. Du er i vand til halsen. Mange gæster synes, billetprisen er for lav. Det tror jeg da fanden, når først der er kommet jaguar ind. Hvad koster det? Vi kan sige 6 for voksne. Vi kan sige 8 for voksne. 4 for børn. Men jeg er lidt småbekymret for, at de her jaguarer, de begynder at klatre lige om lidt. Og så har jeg ædvendig problemet. Hvor bliver de af? Hvor er den anden jaguar? Er den allerede kravlet ud, eller hvad? Hallo, har du ikke en mage et sted? Eller er det bare mig? Hvor fanden er din... Hvor er din han? Nå. Jaguar forbedringer. Du skal bare have en gnidepude. Kæft, det skal du bede om. Åh, den gnidepude der, den ved du elsker. En gaffelbuk pinata. Det kan du godt lide. En naturlig klatrebro. Det er også noget, de kan bruge. Men kun hvis de er naturlige. Hvad er der ellers? En sæk, der lugter af noget dyr. Ja, dens trivsel er lort. Hvorfor er den det? Den har stress. Kan du ikke bare gå ind og gemme dig? Lige nøjagtigt. Løb ind og gem dig. Ind og gem dig. Nemlig. Det er fedt. Hvor er den anden? Der. Hvad så, seje? Kører det, eller hvad? Jeg har nok meget stress. Fordi folk, de bare kan glo lige ind til dem. Det skal vi nok lige have lidt styr på. Okay, vi skal lige have farvet dem her, så de passer. Hvad er det, de er orange med? Sort pletter, ikke? Kan det passe? Så det er orange. Med sorte pletter. Og så logoet kan bare være
hvidt, tænker jeg. Ja. Der er selvfølgelig ikke lige så meget at se nu, når de bare sådan vælger at løbe væk på den der måde, men altså, hey. Det er ikke mig, der laver reglerne, vil jeg bare lige sige. De er bare dyr, og de skal have lov til at gemme sig. Men det, I skal være glade for som publikummer nu, det er, at jeg giver jer en unik oplevelse. Indtil videre, de der ikke kravler ud i det mindste. Jeg giver jer en unik... Og se, nu kommer de ud og hygger igen. Jeg giver jer en unik oplevelse her, det skal I bare lige vide. For at komme helt bagved og se de store slåede dyr. Jeg kan jo sådan set sagtens lave en indhegning på den anden side af den sti her. Det vil jo ikke gøre noget. Men samtidig synes jeg lige, at man skal altså have muligheden for at kunne komme herover. Og lige kigge ind af vinduerne. Skulle man lave den fuld ind og køre den hele vejen rundt? Vil det give mening? Ikke rigtigt, synes jeg faktisk. Ja, men der skal helt sikkert være noget herover. Men nu kan man jo kigge ind til, at de chiller herinde i ly. Hvor er den anden? Ja, yeah, det er fandme et godt spørgsmål. Det er fandme et godt spørgsmål. Hvor er den anden? Den er her. Den hygger her. Kvaliteten af sidste måltid er ikke så god. Der er undsluppet dyr. Find det og tilkald en dyrlæge. What the fuck? Det er svanen. Den er sgu da ikke... Den er sgu da inde i indhegningen. Er den ikke det? Nej, den går jo sådan set... Den er sådan set hoppet ud her. Ja, det kan jeg godt se. Hvordan fanden gjorde den det? Hvordan fanden kom du her? Prøv, det kan godt være, at den er undsluppet indhegning, men den er inde igen. Tror jeg. Den kan selvfølgelig godt flyve ud her. Det er da også helt vildt, den her svan. Hvordan er den kommet herop? Hvordan er den kommet herop? Jeg troede sgu da ikke, at I kunne komme herop, mand. Hvordan fanden er det lykkedes? Parkoursvanen over dem alle. Åh, gud. Oh shit. Hold da kæft. Er det fordi, jeg skal til at sænke det her, eller hvad fanden er du kommet derop? Hvad hvis vi hæver den her lidt, så der er højere for den at hoppe derop? Og så kan vi sænke den her lidt. Bare for at være træls mod den. For det gider vi ikke se på igen, det der. Nå. Ja. Okay. Hvad sker der herinde? I har mega lav trivsel. Hvad med, at vi sætter et skilt op. Vi sætter nogle stille skilte op. Hvordan fanden er det, man gør det? Stille skilt. Hvad fanden er de hedder? Hov. Et skilt. Hvad er det nu, de sign? Hvad de hedder? Skilt. Skilt. Her et eller andet sted. Der findes sådan et, nu holder du fandme kæft skilt. Og de virker. Jeg ved bare ikke lige, hvor... Der findes sådan nogle her gæstebarriere. Der findes nogle skilte, som rent faktisk virker, hvor man beder folk om at klappe kebabben. Jeg ved ikke, om de nødvendigvis er under konstruktioner, eller om de er under... Anlæg er måske bedre. Lige nøjagtigt, fordi det er jo ikke bare en konstruktion, det er rent faktisk skilte, der virker. Det er ikke bare noget, man bygger. Så hvis vi sætter det her... Man lige beder folk om at lukke kebabben. Også her. Vel lige være stille. De her, det er så ægte dyr, vi har med at gøre her. Og I behøver ikke lige sige, getoppa! Så har de det meget bedre. Okay, 97% trivsel på den ene. Hun har så også lige været inde og stresse af. Hvor er den anden? Er den også inde og stresse af? De har bare brug for at trække sig. Næh. Hvor er den anden? Ja, wow. Hallo? I hvert fald, så skal jeg lige have kopieret nogle flere sten. Rundt af det her helvede, jeg har lavet til mig selv her. Sådan der. Wow. Åh nej. Du må for guds skyld ikke kravle derop. Please ikke kravle op på trapperne. Det er det sidste, jeg kan håndtere.
Okay. Så hvis vi lige tjekker min suge. Så den ene ligger derinde og slapper af, og den anden det er den, der hænger herude og kravler rigtig meget. Cool. Så har vi noget med noget kvalitet af måltid. Kan vi lige få noget dyreforskning ind over? Vi har allerede forsket fuld i jaguar. Okay. Fedt, fedt, fedt. Nu skal vi bare lige have de par, vi får nogle unger, alt er godt. Er du bare mega sky, eller hvad? Så er det godt, jeg har åbnet op for, at man kan se jer herover, fordi at hold da ferie. Der er ikke så mange, der gør brug af det. Bum. Lad os lige tage den der donationskasse. Man kunne også godt åbne nogle flere vinduer. Altså, det vil sgu ikke gøre noget. Man kan godt åbne vinduer her langs siden også, hvis man vil. Det tror jeg ikke ville gøre noget. Vi sætter spændende meget taktisk lige ved ruden. Altså, hvis man vil... Hvad er det, der er her? Den her plade her. Det er glaspaneler. Det tror jeg jo sagtens, man bare kan kaste ind. Lad os lige prøve at se, hvordan væggene er lavet. Ja. Hvis jeg tager sådan en væg her, jeg pauser lige spillet og sletter. Vil jeg så ikke sagtens kunne kopiere et glaspanel? Det var ikke meningen. Så jeg tager en væg, sletter den, så kopierer jeg glaspanelet. Så vil jeg gerne have den der. Den her led. Ja, så faktisk lige helt rundt. Så skal den bare sådan gå i rimeligt jet med væggen. Altså sådan noget der-ish. Vil jeg ikke kunne gøre det her? For det at give lidt mere... For det er ikke meget magi, de får ud af de her store katte her. Wow. Johnny Titte, Jesus. That's crazy. That is vaskeægte crazy. Er en rigtig. Det er så vildt nok. For så kan man også lige spotte dem herinde. Man kan lige tæve nogle penge ind til dem, hvis man har lyst til den slags. Se der, så kan man lige se den der. Det er sgu da genialt. Genialt, mand. Fedt, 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 fedt. Men vi skal selvfølgelig... 100% vores næste indhegning bliver nødt til at være i forlængelse af det her halløj. Sådan der er noget at komme herover for. Ellers giver det ingen mening. Og prøv at tænke at lave en viewing-platform her. Det kunne være det sygeste. Hvis man lavede en trappe op her. En viewing-platform, hvor man kiggede ind over her. Problemet er bare, at... Ja, hvis de så ikke er herude. Som de for eksempel overhovedet ikke er lige nu. Har de lige skidt lidt her? Ja, det har de. De har lige droppet nogle pølser. De skal altså bare bede om noget afslapning. Men de har det godt. Afkom forventet til september. Dope. Jeg tænker lige, om der er nogle bedre dyr, jeg kan erstatte jer med. No pun. Altså, no offense. Men jeg kunne godt bruge nogle lidt bedre dyr, bare lige så I ved det. I skal ikke føle jer truffet. Det er ikke sådan, at jeg fyrer jer fra solen. Og det gør jeg, hvis jeg finder nogle bedre, men ellers gør jeg ikke. Alright. Nå, lad os lige se, om det virker, det her. Og her kan de faktisk se dem sove. Okay, det giver penge. De kan jo se dem sove her. Kæmpestort, og det kan de også herover. Kæmpestort jo. Se, det er fandme... Det er... Hold kæft, prøv at se, så mange mennesker, der også kommer herinde nu. Det får mig jo helt... Jeg får helt lyst til at også lige smide en rode mere. Måske jeg lige skulle pause spillet, imens jeg gjorde det. Det tror jeg, publikum vil sætte pris på. Altså, nu kender jeg ikke publikum, men jeg tror, de vil sætte pris på det. Det er selvfølgelig uden at vide det. Jeg tror, de vil sætte pris på det. Poppet vinduet lige selv på plads. Oh my god, det gjorde det. Jeg tænker umiddelbart, at publikum de vil sætte pris på det, når jeg har renoveret indhegningen og åbnet op til, at de bare kan hoppe ud i hovedet af dem. Så er det fint, at jeg lige pause spillet. Jo, dope, dope. Det er altså en fed indhegning, det er. Jeg har lyst til at vise jer det fedeste. Det fedeste. Kan de her dyr egentlig gå med andre dyr? Nej, overhovedet ikke. Jeg fandt noget rigtig fedt. Jeg slet ikke troede, der var muligt. Nu skal jeg prøve at vise jer det. Jaguar overpass. Man kan få jaguarerne til at gå...
fra indhegning til indhegning. I am not even shitting you. Prøv at overveje det her. Er det ikke absolut gagag, det her? Er det her ikke det vildeste, I nogensinde har set i jeres liv? Det her, det kan man. Det der, det kan du. Er det ikke vildt? Så kan du sende dem ind i en anden indhegning. Er det ikke vildt? Så går de her. Nettet inden, de kan ikke komme ud. Det ser godt nok lidt sås ud, den net der. Netåbningen her, synes jeg. Så der kan du godt se ud, som om de lige springer ud og lige bider ham der i stroben. Men det kan man. Jeg ved ikke, hvor meget mening det vil give at lave en indhegning mere, men det kan man. Jeg tror ikke, det giver så meget mening, når den her indhegning er så stor. Men jeg tror lige, jeg i hvert fald lige giver dem noget bedre mad. Jeg kom faktisk til at tænke på to ting. Tjener min su egentlig penge, efter jeg har lavet den her kæmpe satsning? Og to, har de overhovedet en spiseplads? Altså, har de en spiseplads? Jeg tror da ikke, jeg har givet dem noget foder. Men der kan man jo faktisk også eating. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, sådan et tro. Det kan man også finde til dem. Covered eating place. Og det er så vist en restaurant. Men du kan jo finde sådan nogle spisesæt til dyrene. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Feeding måske. Ja, prøv at se her. Der kan du finde nogle ret fine nogen. De er så ret fine. Jeg ved ikke engang, hvad de her forskellige ting er. Men de er ret fine. Og det koster alligevel 2.500. Det var ikke meningen. Jeg skulle give så meget for det lort. Lad os lige slette det her. Åh, for helvede. Det bliver da en større sag at få slettet det her. Ej, nej, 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 nej. Jeg tror, den nemmeste måde at gøre det på, det er, at vi tager det her. Bum. Og så kopierer vi vandtruet her. Jeg kunne godt tænke mig bare lige at tage... Vi skal lige have noget enkeltvis her. Så tager jeg det her. Det kopierer jeg. Herover. Jeg ved ikke, det her det er også noget vand et eller andet. Det ser altså også meget hyggeligt ud. Right, det kopierer vi faktisk. Er det her et fodertro eller et vandtro? Det er et vandtro. Det her det er et fodertro. Er det ikke det? Det tror jeg, det er. Det kopierer vi herover. Fordi nu kan vi så bare slette alt det her. Jaguar er ved at nedkomme med... Amen, for hel... Okay, panik. De skider børn ud herinde. Hvor fanden er I henne? Nej, helst synes, hvor er I henne? Det er hende her. Afkom nært forestående. Har du lige væltet pinjateren? Møgsvin. De kunne faktisk godt tænke sig noget med jord. Det skulle du da bare have sagt. Jeg elsker jord. Jeg elsker jord. Det skal I bare have noget af. Jeg elsker jord. Det er fedt. Hov, der er kommet unger til. Så for sand. Åh, de er sultne. Åh, de æder. But I got some kitties. Vi har guld patlea. Hun har barn og patvær. Nej, problem, det er en han. Det er, okay, det er en han. Ja, er det en han? Jeg trækker lige alt tilbage, den han. Det er også lige meget det, jeg vil sige. Det er en guld han. Hvad har han af stats? Fuld grøn, jeg kan lide det. Så har vi Katlea. Kualea. Det er Patlea, kald Kualea. Også guld han. Fint nok stats. Der er Patlea. Og så har vi en her. 100 i to kategorier. Det er Tlanexik. Dope. Noget mere mekanikforskning. Det er tre rigtig gode unger, vi har fået der. Det er faktisk lidt lækkert. Der står, at de faktisk mangler lidt foderforbedringer, de der unger. Så hvis vi skriver jaguar, hvad kan vi give dem? Der er noget frossen græskar. Det ved jeg, de synes er pisse sjovt. Hvad kan vi ellers give dem? Vi kan give dem... Vi kan stille en sprinkler. Det ved jeg, de elsker. De skal bare have noget sprinkler. Rotationsfodermaskinelinjestolpepind. Sådan der.
Kæft, jeg synes, det er fedt, sådan noget som det her. Åh, kan man... Er det lavet som... Ej! Ej, okay, fedt, dem kan du simpelthen kopiere hele lortet af. Er det bare én tempelsten, det der? Og så synes jeg jo, det han har gjort er mega fedt. Han har taget nogle planter. Hvordan gør du det? Så skal jeg have noget gruppe... Gruppemarkering, et eller andet... Ja. Der er nogle planter der. Kan jeg bare skrive plante, måske? Aloe vera, kaktus. Bare en eller anden lille plante, der sådan... Ja. Sådan noget der, for lige at gøre det sådan lidt mere livligt. Og ægte. Vertos. Den ægte. Se, det er fedt, det der. Lige for at... Sådan lige gogte op for slappe. Og den her vil jeg jo faktisk kunne kopiere flere steder hen. Det lægger man ikke mærke til, hvis man bare sådan spreder dem lidt. Og så kan man stå med ryggen til et andet sted, måske. Man kan også bare tage lidt væltet et eller andet herovre. Er det den samme formation af sten? Ikke helt, tror jeg. Stor tempelstensvæg. Åh, den er jo måske også fed nok bare sådan her til at stå lidt af. For det er sådan lidt den der ruin-ting, vi kører. Og så synes jeg faktisk, den der plante er røvfed. Den vokser her i sprækken. Så står der en ved foden også. Okay, den står overhovedet ikke ved foden. Den svæver i stedet for. Mm. Fontuno, hvad det er. Prøv at se, det giver altså noget mere liv, er det ikke rigtigt? Det giver lidt mere liv til zonen, så det ikke bare sådan er rent træ. Det er virkelig ved at være en fed ruin indhegning, det her. Hold da op, og det ser altså også ud til, at vi tjener nogle penge nu. Hold da kæft, ja. Og det gør vi, fordi at jaguarerne er kommet til. Jeg er meget overrasket over, at... Ej, hvor er de søde. Jeg er meget overrasket over, at... Ej, hvor er de bare cute. Jeg er overrasket over, at de ikke er hoppet ud af indhegningen, faktisk. Det tror jeg altså godt, de kan. De er jo formidable klatrere. Det er lige, hvad man skulle sende publikum herop. Der er jo faktisk en afsats, man kan gå på herop. Prøv at tænke at sende publikum herop. Og sende publikum herop. Oh my god. Ej, jeg får hele kuldegysninger. Det vil være det sygeste. Jeg ved ikke, hvordan jeg vil bære mig af med det, men... Okay, bare lige for at se, om det kan lade sig gøre, ikke også? Det her, det er meget ambitiøst, ikke også? Men bare lige for at se, om det kan lade sig gøre, hvis jeg gør... Nu skal vi lige have det til at passe, sådan cirka. Er det sådan noget der? Hvis jeg gør sådan her. Hvis så man lavede en sti her, ikke også? Hvordan er det nu, man... Nå, det er højre og venstre, hvordan fanden er man gør det? Det er sådan der. Ja, okay. Så den kan ikke gå styleren, det her. Det var bare, hvis man skulle prøve at ramme et eller andet, sådan at det var ruintrapper, man gik op af. Det kan man ikke. Altså, så, jo, det kan man, men så skal man sådan... altså, så er det sådan noget her, hvor man sådan... Ja. Men faktisk bare de trapper, jeg har lavet her, faktisk den her sti-type, jeg har valgt, virker faktisk sådan lidt ruinagtig. Man kunne også gå helt ulækker på den, og så sige, at der ikke er nogen indhegning på. Det er jo også sygt. Altså, ved hvad man jo faktisk kunne? Altså, nu skal vi have den sti, der går rundt her bagved, fordi at den går op ad vinduerne, dem skal man kunne se. Men man kunne også... Altså, nu snakker vi virkelig ulækre ting her. Fravælg gitteret, tak. Jamen, sådan der vil jeg faktisk ikke have det. Jeg vil gerne have, at du går rundt der. Og så vil jeg gerne have, at du bare går op. Jeg ville egentlig synes, det var fedest, hvis den gik langs muren. Men okay, so be it. Den passer godt nok lidt skidt her. Men det kan være, vi kan redde den. Altså, sådan noget, eller det her, det er jo ikke helt dumt, hvis du spørger mig. Nu skal det selvfølgelig lige fixes og sådan noget, men... Sat med et sygt sted at få lov til at stå.
Hvis man stod der lige nu, hvad vil man så kunne se? Uff, man kan se den lille unge svømme. Altså, det ville være meget fedt. Jeg ved bare ikke lige, hvordan og hvorledes man skulle lave det ordentligt. Altså, så skulle man faktisk lave det her. Ja, sådan kan du ikke lave det, men så hvis du... Så kører det ned her, og så kører det til siden. Hvor meget kan jeg så rejse det op her? Hold da op, jeg kan faktisk rejse det meget. Hold da op, nu bliver det meget eksotisk. Jeg synes, så er det drejet der. Hvad hvis jeg gør det en tidligere? Hvis jeg drejer det den der vej, og så rejser det, kan jeg det? Sådan der. Så kan jeg vel rejse det herfra, kan jeg ikke det? Og så, fuck det der træ der, det skal vi altid få væk. Men det her, det er altså også en hissy viewing platform, man kunne lave. Vi kan altid bare fjerne træet. Og den er faktisk også meget diskret. Også for tierne. Hold da ferie. Ungerne, de hygger bare. Åh, det er godt nok et lille soppebassin, du har fundet der her. Du er faktisk mere nede i mudder, end du er i vandet. Men det der, det er sgu da også mega diskret for tierne. Man kunne jo godt bare tage... Altså, hvis man skulle prøve at arbejde lidt mere seriøst med det, man kunne godt tage den her. Kør den lidt væk. Bare kør den derover eller sådan noget. Fint nok. Og så er der træet. Og træet er kritisk. Det vil ikke kunne stå der. Og det er en ret stor del af... Jamen, af indhegningen. Jeg vil jo ikke... Og jeg vil jo ikke kunne flytte træet. Men... Hvad hvis jeg stiller det der? Jeg er jo egentlig bare sådan... Hvad vil det der gøre? Vil det gøre alverden? Det vil komme flere indgange ret godt, og... Ej, jeg synes faktisk, det er rigtig fedt, det her. Wow. Jeg synes faktisk, det er low-key mega fedt, det her. Konstruktioner, tier. Og så hvis man laver sådan en her... På væggen, ikke? Man kan også lave dem her. Og så hvis man får dem til at afstemme, justere til overflade. Bum. Bum. Er det ikke rigtigt? Man kan også skrive det, altså lægge den her, bare sådan folk ligesom er klar over, at hey, det her, det er Road Tiger Palace. Det synes jeg faktisk kunne være ret sygt, det her. Man kunne da bruge ruiner til at understøtte trappen der på en eller anden måde. Man kunne da bygge det af, hvis man ville. Så kunne man bygge det lortet af. Altså sådan en skærm der, agtig. Sådan noget der, hvis man ville. Hvilket måske vil gøre det endnu mere legit. Eller er det bare mig? Så er der sådan en enkel blok her, sådan en tempelblok. Det er ikke lige den, jeg har lavet fat i. Jeg kan også bare selv søge på tempel... Se, hvad jeg kan gøre godt med her. Jeg ved ikke engang helt, hvad det er, jeg vil. Der er faktisk rigtig mange sådan ruin-ting, man kan vælge. Vi kan sætte sådan en her, bare sådan lidt random. Så er der sådan en hjørnesten-ting. Sådan en tempelstøtte-ting her. Man også godt lige kunne køre ind under trappen, hvis man ville. Den kunne lige passe med trappen. Og der er så allerede en støtte der, men den kunne man jo så erstatte, hvis man ville. Vi skal lige have justeret til overfladen væk, for så vil jeg gerne køre den ind her et sted. Man kan godt lave sådan en her, så det ser ud som om, at det var tempelstøtter, der var. Så det passer lidt mere ind i sammenhængen. Altså, jeg synes faktisk ikke, det er helt dumt. Hvad er det for et træ, det her? Et brasiliansk nødtræ. Findes de lidt mindre, eller hvad? Det mindste... Okay, de er rigtig store. Ja, det er de godt nok. Fordi det kunne måske godt bære, at der var et eller andet på ydersiden her også. Det tror jeg ikke ville gøre noget, som sådan. Så skal vi bare lige passe på, at vi ikke sætter sådan et træ, der ikke har noget med noget at gøre her. Også en kaffetræ her, det ser da egentlig meget fedt ud. Det er mest sådan at dække lidt ind og gøre det ikke så åbent. Og hold kæft, hvor er det blevet fedt der.
Og nu er det så også afgjort for mig, at man skal kunne komme rundt den her vej. Og så bliver vi nødt til at lave det her lidt mere publikumsvenligt. Men det gør vi bare. Vi kan faktisk gøre det her publikums... Altså, vi kan give det her publikums adgang. Sådan der. Nu kan publikum... Offentligheden kan gå her nu. De må bare ikke gå ud på det røde stykke der, men det her, det er en offentlig sti nu. Og det ser ud til, at vi allerede har de første, som godt kunne tænke sig at gå den vej. Det er det sygeste viewing space, det her, det mener jeg. Og det ser ikke overdrevet ud, og det er meget, meget vigtigt for mig, at det ikke gør. Og inden for indhegningen, der kan man ikke engang se det. Det ser nærmest ud, som om det er en del af sceneriet. Er det ikke rigtigt? Det er genialt. Jeg tror lige for en sikker skyld, vi sætter lige et skilt. Jeg ved ikke... fordi det kan godt være, når de begynder at stå heroppe, at dyrene bare hader det. Men vi smækker i hvert fald lige det her skilt ned her. Bare lige for at være helt sikker på, at nu lukker I lige røven heroppe, ikke også? Der kan heller ikke være så mange heroppe ad gangen. Men det er eddermame fedt. Lad os lige holde øje med, at vores... der er undsluppet et dyr. Ja, ja. Altså, så længe det er den her... ælling, så er jeg pisse ligeglad. Det kunne være, at man skulle redigere barrieren lidt. Inden ved svanerne, bare så det der, det ikke bliver ved med at opstå for mig. Jeg kunne jo pause videoen, og så kunne jeg... altså bare ganske naturligt lave de her buede stykker. Sådan at de bare lige gik på den anden side af træet her. Og så tror jeg ikke, der er nogen, der vil tænke over det nogensinde. Så vil det bare være perfekt. Fordi så når de står deroppe, så vil de, når de står her på kanten, så vil de ikke være ude. Så vil de stadigvæk være inde. Okay. Fedt. Nå, men det jeg ville tjekke, det var, jeg skulle bare lige sikre mig, at min hund ikke var blevet gravid igen, uden jeg opdager det. Hvis vi får et kul mere og sådan noget. Hvor fanden er de henne? De er ikke indenfor. Oh my god. Oh my, hopper den lige ned? What the... Altså, kan de egentlig ikke også klatre ned herude så, eller hvad er det, vi snakker om? Altså, ungerne er også heroppe at gå. Jeg har aldrig set magen til parkour. Men et eller andet mirakuløst lykketræf, så de altså ikke hoppet ud. De er bare så cute. Cutie beauty. Altså dem her ungerne her. Det er med ordentlig ådsel, de bare står herædre. Ordentlig karkas. Men de trives 99%, så det kan ikke være meget bedre. Sat med virkelig en fed indhegning der, det kan jeg godt lide. Generelt bare en fed suge. Hvornår bliver ællingerne egentlig voksen? Der kan vel ikke gå så lang tid, kan der det? Du er sulten? Jamen, der skulle da nok være noget mad til jer. Skal vi lave noget mere fodring til dem, eller hvad? Hvad er det, der ligger her? Hvad er det her? Det er en lille foderskål. Ja, er der nok noget mad? Skulle vi have tildelt en dyrepasser mere, eller hvad er det, vi siger med, hvorfor? Vores dyrepasser har en stor arbejdsbyrde. Bum. Jeg synes også, det er mærkeligt, at svanen ikke havde... prøv lige se, hvor mange der går ind her. Så nu har vi to dyrepasser, en til hver indhegning. Hold da op, der kom liv og glade dage ved den her. Det er altså bare stedet over dem alle, det her. Hov. Var der lige en tiger, der lige blev hapset der? Som kom til at gå ud over grænserne? Jeg er ikke sikker. Det var der vist. Det er også noget lidt ambitiøst, noget vi har gang i her. Må vi lige se, om vi bliver nødt til at fjerne den med tiden. Det er også som om, de går ikke helt ud til kant heller. Hvilket irriterer mig lidt. Hvorfor gør jeg ikke det?
burde knopsvanden ikke være inde i habitatet? Jo, jo. Sult og tørst er virkelig noget, de går og struggler med, alle mine gæster. Ja. Og jeg har jo faktisk heller ikke noget. Det er som om, de stopper der. Og så går de altså ikke helt ind, gæsterne. Hmm. Men hvorfor? Det er jo en sti her. Hvorfor vil I ikke gå længere? Det er fordi, den går for meget ind over den her, tror jeg måske, eller hvad? Driller den her? Det kunne jeg godt være fristet til at tro, at den har drillet lidt. Og det er måske en hel væg, der går her. Den kan måske bare lige flytte. Lad os lige prøve at se, om de har bedre plads at gå på nu. Man kan ikke se det fra den anden side, kan man det? Nej, nej. Har de bedre plads at gå på nu? Kan de komme helt op? Og nu døde hypen godt nok også. Hold da op. Nu døde hypen også. Jeg tror det simpelthen, det var på grund af den der, at de ikke kunne komme helt op. Uden lige at vide det. Kan jeg flytte den mere? I think det hele den brik, der står her. Nu håber jeg ikke, at jeg har ødelagt det fuldstændig indeni. Hvad er det, jeg har rykket på indeni? Ikke rigtig noget, ser det ud til. Okay. Bare lige sådan, det ser ud som om, det ikke lige helt fungerede for folk at komme derop. Det er meget fedt. Cool. Jeg synes, altså jeg er tilfreds. Jeg synes, det har været et fantastisk afsnit i dag. Fed indhegning, vi har fået lavet. Vi har jaguar med 99% i trivsel. Det eneste der med habitat, det er renlighed på 99%, og så planter på 98%, og det er fordi, der er lidt planter, de ikke kan lide, tror jeg. Og det er faktisk ikke engang nogen, jeg har sat. Det er dem, der ligger under her til, det er sådan noget pynt. Det er det grønne her, man lige kan se. Det der. Og så er der noget urt, et eller andet. Men hvor er det bare fedt. Ladies and gentlemen, husk at like videoen, og skriv gerne en kommentar, hvad kunne I godt tænke jer, at jeg fik næst. Jeg er i hvert fald meget, meget glad for den her indhegning. Jeg troede virkelig ikke, den ville lykkes. Jeg troede også, de ville undslippe den konstant. Men nu har vi altså en fed, fed indhegning, som jeg synes er gennemført. Vi har allerede fået unger i indhegningen. Vi har... vi skal lige have udforsket nyt. Nej, det er stadigvæk. Vi har lavet nogle flere ruder her. Folk kan komme rundt her. Altså, det er perfekt. Næste video, der synes jeg så helt sikkert, at vi skal have lavet noget indhegningsværk herovre bagved, så det giver mere mening for publikum at gå den her vej rundt. Måske jeg burde have lavet den her sti bredere, faktisk. Fordi at, ja. Det var ikke meningen, at der skulle være så meget andet her, men det skal der jo nu. Det kan være, man skulle have lavet den lidt bredere, så der kunne være flere mennesker. Ligesom hovedstien her. Fordi hvis vi kommer til at lave indhegninger, der går hernede, så vil der jo også være mange flere mennesker, der gik på de her stier her. Ja, så det kan godt være, at det var en overvejelse. Men ellers, fed start. Jeg synes, de første to afsnit her har været rigtig gode. To gode indhegninger. Skriv gerne en kommentar, hvad I synes, jeg skal arbejde på, og så ses vi i den næste video. Husk at like.